Hej hej, mit navn er Brian, du lander på Den Danske Brumbærs, min kanal. Velkommen til. Alarmen er gået. Den er begyndt at have den gylden brune osteskorpe sprøde ting, noget som jeg gerne vil have. Den har fået lidt mere end de 17 minutter, men nu trækker jeg den ud, for nu er den lige som jeg gerne vil have den. Nu plejer jeg så at give den 10-11 minutters nedkøling, fordi det er som sagt ost, og ost er altså god til at være varm og god til at holde på varmen. Så det jeg gør her, det er, at jeg giver den lige 11 minutter på timeren. Så flækker jeg den i 4. Og så er der sådan set serveret. Bon appetit da, om 10 minutter og 49 sekunder. Der gik alarmen på de 11. Så er det sådan set bare at få den der derovre. Sådan der. Så er der simpelthen flæk i 4 stykker, og det er bare godt. Så er der sådan set serveret. Den lokale købmand har kun 2 versioner. Den ene det med skinke og svampe, og den anden det med pepperoni og peberfrugt. Men når du lige spiser den op med det her, og putter lidt ekstra på af din egen, så smager det bare super rent. Kirsten vil gerne smage. Ikke sidde og suger næring ud af min mad, hvilket hun er ret god til. Det gør Kirsten! Ja, du er nemlig. Mega god til at suge næring ud af min mad. Tusind tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Jeg ved ikke hvor godt det her belysning er, men det er hvad I får i dag. Moin! Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Jeg håber det er okay.